Hej, så vil jeg filme en video. Noget om en dukker. Det er den her video, der handler om dukker. Og jeg skal snart have en ny dukke. Der ligger en mega ægte. Den er 0 år gammel. Jeg vil fortælle, hvor mange år den er. Men Emily, hun er med en. Jeg kan ikke finde hende. Men jeg kan ikke lige vise hende, men den har en hue med kaniner, og jeg synes, den er så sød. Og jeg fandt der sådan en sutteflaske, der var mega pæn. Den havde sådan nogle ting rundt om med en knap på. Og så en pæn beige farve, som lå. Men jeg har lige købt en ny træner. Det er smart, fordi i bilen, når man sidder med dem, så skal man, hvis man falder i søvn, så spiller de ikke. Fordi så de kan sutte af dem her bare med det samme. Og vi skal lave nogle juice. Jeg skal lige have de ting på. Ej, undskyld, der er lidt mere herinde. Nu er det lidt lyst ind på mit værelse. Og jeg har lige givet hende det her blad. Hun spurgte mig bare. Jeg ved ikke, men i julegave. Hun er altså fødselsdag i morgen. Nej, fødselsdag i dag. Og hun er stået af. Vi skal bare lave noget juice uden. Og jeg tænker, jeg ved ikke rigtig, hvad farve jeg skal bruge. Lilla, det er min yndlings. Og jeg tager nogle andre farver med. Dårligt. For at være sikker på, at hvis man kan lave flere. Det gør jeg. Og jeg har en masse farver til så. Jeg har en grøn. Lille. Og en rød. Og en mørkblå. Og sådan en lyserød lille her. Gå nu væk, Sofie. Ups, det er mørkt. Undskyld. Toiletpapir. Undskyld. Det tror jeg ikke, de kunne lide. Jeg kunne godt. Jeg skal lige have sådan en kopper. Undskyld, jeg fik den fra hinanden. Jeg tager en stor glas, men jeg kan ikke drikke den i dag. Så tager man et stykke papir. Jeg tager ikke så meget. Cirka et. Altså, nej, du skal lige bruge noget væk først. Eller jeg skal... Så tegner man på et stykke papir. Det her. Jeg skal lige sørge for, at I ser det. Det her. Og jeg skriver ned i kommentaren, hvad for en farve I synes, jeg skal tage med næste gang. Så håber vi, at jeg griber den. Men nu skal jeg lukke mine øjne, og jeg skal gribe den. Det var snyd. Vi skal spise det. Det er lige hvilken farve, vi skal lave med. Det er blevet den her. Så åbner den og tegner. Toiletpapir.
putter du ned så. Og så må du gå til ske. Og jeg tager en ske. Og hvis det er alt sammen er forskelligt, så kan du faktisk bare tage en gaffel eller sådan en, eller en eller noget andet. Eller sådan noget. Den er lidt rød. Det er ikke sikkert, at I har set det, men what? Sådan der. Se hvor lille den er. Og jeg har aldrig prøvet, at hvis man tænder en anden farve, Sofia, med de mørke farver. Wow, jeg elsker den der. Du skal tilbage. Det er i hvert fald ikke blå. Jo. Måske på en information. Jeg føler i hvert fald ikke så meget på rød. Og det bliver... den blå del er så meget... Ej, jeg tror, det præcis bliver... Det var blå, hvor vi der blandt det. Nå, det var den grønne en. Kan I lige se farven? Ej, den er mega mørk. Smid resten af det ud. Så husk altid at tage en våd klud og tørre op efter dig, for det vil lægge tus på bordet. Men du kan ikke gøre det på sådan et bord, der ikke kan komme tus af. Så først skal du lige spørge. Ej, jeg tør simpelthen ikke det her. Der var slet ikke noget, der var i denne. Så må jeg da gemme det her. Undskyld, men nu ser jeg på det her. Shit, jeg har ikke lavet meget. Men se. Så tager jeg lige resten og gør... Ja, det er noget, jeg synes, det gør. Resten skal bare smide sol. Så tager jeg den blå igen. Og nu grøn og nu rød. Lad os se, ja. Det bliver cookies den her gang. Eller... Ja, det gør. Ej, det bliver sagt det her. Hun elsker det her. Jeg havde ikke lige regnet med, at det ville blive den her farve. Så er jeg sådan lidt klud på det røde og det farvede. Jeg er slet ikke blevet lidt af i dag. Alle de andre farver. Og nu gør jeg det igen over til plads. Og hælder den ud. Og spillerne gør det ikke noget for en overvaske. Og hvis du har lavet alt for meget, så bare hæld resten ud. For det har jeg. Så jeg hælder noget af det ud.
Vi fik lavet meget. Så skal jeg lige have noget. Så altid husk at tørre efter dig, og husk at putte dine glasser. Så skal jeg lige på køen. Så Jørgen, nu skal man bare lige rydde op. Der hvor koppen står, så er der lidt vand. Så det er ikke sikkert, der er hjemme hos jer. Nu skal vi lige tilbage med tutterne. Det har været en hyggelig video, men jeg siger ikke for det. Nu. Nej, der er meget rundt op i den værelse. Men vi ses. Tak for at I ville se med i den her video. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave flere sådan nogle videoer her. Jeg skal skriv ned i kommentaren, hvad I tror, hvad I synes babyen skal hedde. Husk, det er en dreng, ikke en pige. Så hvis det ikke er pigenavn, så kommer jeg ikke til at vælge nogen af dem, okay? Skriv ned i kommentaren, hvad I gerne vil have, den skal hedde. Så kan jeg vælge, hvad for en af de navne, jeg skal hedde. Og ellers så kan I bare sende nye, hvis jeg siger nej til dem. Skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave flere af de her videoer med min dukke. Og skriv ned i kommentaren, hvis jeg skal lave nogle videoer med min nye dukke. Så vi ses. Hej hej.